sig selv. Altså enten at den på naturligvis kommer fri, næste gang det bliver højere, eller også at den dør naturligvis. Hvorfor skal man ikke aflive den, når den, hvad det ligner tydeligvis, i hvert fald det ligger videre? Det er jo et svært dilemma, vi har, og den forvandrende rådgivning, der er jeg så valgt i første omgang at give dem en chance for selv enten at kunne komme fri, eller som sagt, at naturen går sin gang. Og det er sådan